hedder Blythe. Jeg er så glad for, at du vil tage med ud på eventyr med mig og mine små dyrevenner fra Littles Pet Shop. Kom så! Det er her, jeg bor. Inde i storbyen. Jeg bor lige oven på Littles Pet Shop. Det ene øjeblik, der er den nye pige i klassen. Og det næste øjeblik, der er omgivet af nogle meget interessante venner. Hej! Hver eneste dag, der tager dyrene og jeg på nogle fantastiske eventyr sammen. Jeg kan ikke se min hale! Åh, vent, der er den. Både på mit værelse. Det her er dejligt. Nede i Littles Pet Shop. Og selvfølgelig nede i byen. Plus, jeg skal falde til på skolen. Jeg gør, hvad jeg kan for at undgå bisketvillingerne. Og så elsker jeg mode og tøj. Selv jeg vil gå med den. Og samtidig med alt det, så er der min far, der bare er så pinlig. Synes du, hun ser okay ud? Jeg siger det lige igen. Vi er på eventyr hver eneste dag, og jeg er sikker på, at det er lige noget for dig. Gå ikke glip af mine eventyr sammen med mine dyrevenner. Kun her i Littles Pet Shop.